Vi har med bussen ned til Ribbit-dag i dag, hvor de kan komme ud og sejle en tur af alle vores bude med Ribbit-bådene, som det går rigtig, rigtig stærkt. Og jeg sidder her med 3 drenge, som skal snart ud og sejle. Er I spændte? Meget. Du er meget spændt? Hvad er du mest spændt på? Jeg er nok mest spændt på, når vi skal ud og køre rigtig stærkt. Du er spændt på, at I skal ud og køre rigtig stærkt. Hvad med dig? Det er nok også den høje hastighed. Det er også den høje hastighed. Går du med at vise os hver dag? Ja. Okay, hvor går du henne? I Brønderslev. I Brønderslev, hvordan er det at være bud? Det er rimelig let. Det er rimelig let? Ja, medmindre der er alt for meget. Medmindre der er alt for meget. Hvad med dig? Hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig mest til, at det går ekstremt hurtigt og alt det der. Okay, er du slet ikke bange eller noget? Nej. Det er jeg ikke. Jeg står her med Lars fra Kors til Budzonedag, hvor vi kan komme ud og sejle en tur med Ribbit. Og vi vil lige høre, Lars, hvad har du af forventninger? Store forventninger. Jeg har hørt så meget godt om det, så... Du har hørt så meget godt om det. Ja. Hvad er du mest spændt på? Farten. Det må jeg sige. Det er farten. Ja, helt sikkert. Hvad tror du, der kommer til at ske derude? Vi bliver nok godt vindblæst, tror jeg. Så det bliver spændende. Og du er bud til hver dag? Det er ikke mig, der er bud. Det er min svigermor, men vi fik muligheden, så var vi nødt til at gribe den jo. Og du er meget spændt? Helt sikkert. Helt sikkert. Ja, det bliver sjovt det her. Det bliver rigtig sjovt. Vi glæder os. Hvad forventer I af turen? En masse sjov. Fart på. Og ja, se nogle skibe også. Ja. Hvad med dig? Hvad er du mest spændt på? Jeg har prøvet den lige her for 2 timer siden, så Hvordan var det? det var sjovt, Hvad var det bedste ved det hele? når man kører over bølgerne. Er det, når den anden båd laver bølger, og så man kommer over, eller? Ja, Hvad med, når den drejer rundt, og den så næsten stejler? det var sjovt. Det er også sjovt. Så du glæder dig også rigtig meget. Kan vi få et smil? Acid, disco, plastic, electro. Acid, disco, plastic, electro. Acid, disco, plastic, electro. Acid,
har lige været ude at sejle, og det blæser rigtig meget, men det har også været rigtig godt. Jeg sidder her med Jesper og Lone. Var turen, hvad I forventede? Helt sikkert. Det er så fedt. Hvad var det bedste? Det hele. Hvad med dig? Hvad synes du? Jamen, det var helt fantastisk. Nu har jeg prøvet det en gang før, så det bliver ikke mindre sjovt at være ude anden gang. Har I været ude at prøve her tidligere i dag? Ej, jeg har prøvet det dengang jeg var i militæret. Okay, men du synes, det var rigtig godt? Det var helt kanon. Og det leder op til forventningerne? Fuldstændig. Jeg har fået lov til at sejle nu. Det går ikke så stærkt, så det er nok derfor. Og det er Lars, jeg står ved siden af. Lars, kan du fortælle os lidt om båden? Ja, vi er ude at sejle i en båd, som hedder en RIB, og det er altså en type båd. Det står for Rigid Inflatable Boat, og det er faktisk en redningsbåd. Den redningsbåd, er det den samme, som de bruger i militæret? Næsten. Deres den er måske lidt kortere og så lidt bredere, men ja, det er sådan en militærlignende båd, ja. Hvor hurtigt kan den sejle? Fuld gas, og det ved du jo nok. 100 km i timen. 100 km i timen? Ikke ind i havnen, men ude, hvor der er åben vand, ja, så går vi 100 km i timen. Er der nogle regler herinde i havnen, altså i forhold til tall tips race nu her? Der er restriktioner, ja. Alt sejlads ind i havnen, det er langsomgående, og man skal ikke lave unødvendige bølger, og det følger vi selvfølgelig. Ikke unødvendige bølger, ja. Tak. Hej, jeg hedder Michael. Jeg hedder Line. Og vi er fra budzonen, og vi har været ude at sejle i Rivet-både, som er den her. Og det er en båd, som der sejler rimelig hurtigt. Det kommer faktisk op på 100 km i timen her, når vi lige har sejlet ud af havnen. Og det er der garanteret også nogle bud, som der synes går rigtig stærkt. Ja, der er rigtig mange, der har synes, det har været rigtig, rigtig sjovt. Og der har også været en del skrig undervejs. Men det har været morsomt. Altså, jeg tror, de har hygget sig rigtig, rigtig meget. Det er i hvert fald mit indtryk. De har været glade i hvert fald. Lad os håbe det. Det har de.